Ser op på kraven og sådan, så der er både komfort og funktionalitet og detaljer. Og den er jo altså dyr, ikke? Den er dyr, ja. Men det vil så sige... Men så har man også en jakke, som man bare kan bruge i alle anledninger, og som også fungerer næste år, og står igen. Og guld er jo altid godt, ikke? Guld holder, ja. Kan det også blive for varmt til vores klima? Altså, det ved jeg ikke, om det kan. Det kommer jo an på, hvad man gør, men der er jo mange, der også står på ski og alt muligt andet. Så for eksempel her, der vil det måske være meget rart med. Hold da op. Er du okay? Ja, jeg er okay. Det er godt. Er du okay? Ja, det er godt. Er I okay? Andet, så for eksempel her, der vil det måske være meget rart med. Hold da op. Er du okay? Ja, jeg er okay. Det er godt. Er du okay? Ja, det er godt. Er I okay?